fordi Tolbo, de gjorde det fint. Vi er faktisk på mange måder rigtig tilfredse med, hvordan det så ud langt hen ad vejen. Vi synes, vi kom rigtig godt ud af det i en lang, lang periode med et nyt forsvar. Og så er det klart, så blev det lige hvad skal man sige, for mange udvisninger i starten af den halvleg, der gjorde, at de lige fik hullet. Og det er klart, det er de gode til at kontrollere. Og i den sammenhæng, især i starten af den halvleg, manglede det individuelle offensiv kvalitet. Der er selvfølgelig også som hold, men der var for mange, der ikke fik eksekveret på hvad skal man sige, højt nok niveau på de muligheder, vi trods alt fik skabt lige den periode. Men sådan primært det er oplevelsen af, at vi kan være tilfredse med mange ting. Og selvfølgelig Tobias først og fremmest igen. Henrik og Lukas kæmper som sindssyge nede i det midterforsvar, der gør det langt hen ad vejen rigtig godt mod det bedste hold herhjemme sammen med os selv. Og så synes jeg, det var antallet af udvisninger i starten af den her leg, som blev det afgørende.